Det kræver lidt specielt bidrag og rigtig at arbejde hårdt i starten for sig selv integreret. Og jeg tror faktisk, at det kan man ikke synes, det er nogen specielt om udlandet, når man flytter fra Jylland til Sjælland og Sjælland til Jylland. Det skal man også gøre den her ekstra bidrag for, at man bliver integreret til lokale samfund. Det er altid et meget stort plus, hvis man har en ordentlig faglig baggrund, men jeg vil også sige personlighed for den der sociale del, det er også vigtigt, fordi det er jo mennesker, vi skal arbejde sammen med, og man altid vil gerne arbejde med dem, som man har lyst til at arbejde.